Ja. Jeg ved ikke, hvor stort det er. Hvorfor? Fordi jeg kører. Er du klar, Bo? Ja. Jamen jeg bliver ved også, når I kører. Det er det nye. Jeg føler mine kinder, de masser sådan op i min næse, og jeg er svært ved at trække vejret. Det ser også sådan ud. Prøv at trække kinderne op under øjnene sammen. Så hygger der bare. Mm. Hej. Hej. Hvorfor kører I på baghjul?